Jeg har lige fået fat på en af de spillere, og den spiller, der fik debutchancen her fra Homestead School. Hvad hedder du? Jeg hedder Oliver. Hvor spiller du fodbold hen? Jeg spiller fodbold i Lyngby. Jeg hører også, at du spiller fodbold andre steder, f.eks. her i weekenden. Hvor er det henne? Der er ikke nogen kamp. Ja, men du var ude at spille alligevel, ikke? Var du ikke til noget samling? Nå, jo. Jo, det var jeg. Landsholdssamling. Hvorhenne? I Tilst. Har du chance for at komme videre der, synes du selv? Ja, det har jeg. Bestemt. Hvad synes du om kampen i dag? Det var sjovt. Det var net. Hvad er det sjovt at spille til skolefodbold? Ja. Hvor mange år har du spillet? Siden 7. 3 år. Hvor meget tid bruger du på fodbold? 1,5 time om dagen, cirka. Så de andre var hårde ved det? Ja, lidt. Er du vant til, at de har spillet sådan op på dig? Ja. Hvad er så din fremtidsplan med fodbold? Jeg vil gå til England, til Arsenal, som er min favoritklub. Tak, held og lykke.